Jeg har trykket på record, ikke også? Ja, den er allerede i gang. Du så til øjnene, du så på armene, fløber på fødderne, det du så der lart. Det var til på smag, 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 smag. Solen skynder. Du er ikke grøn, du er ikke gry, du er ikke noget! Og så er du smag, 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 smag. Du er McDonald's, Lolita og MTV. Hvorfor smiler du ikke? Bare til at smil, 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 smil. Hvorfor er det, du ikke smiler? Gør det ondt? Er det grim? Er det? Abaya. Også det. Skal jeg tage en pose over hovedet? Smiler du så? Okay, tag dig sammen. Smil. Eller...